Det er april år 2000, og Danlink er ved at synge på sit sidste vers. Om 2 måneder åbner broen, og så er det slut med Danlink og en af de sidste store, eller den sidste store jernbanefærge. De her vogne er lige kommet ombord, eller fra bordretter, og det er en stor stamme. Den stakkels lille MK'er her har noget at lave. Tidligere blev der kun rangeret med egentlige togmaskiner, men efter MK'erne kom, så begyndte man også at anvende deciderede rangerede lokomotiver. Det her, hvad de kørte med tidligere. Det var altså lidt mere effektivt. Det gik lidt nemmere, det der. Læg mærke til, hvor meget lavere færgen kommer til at ligge, når togene kører ombord. Til gengæld bevæger de sig stort set ikke tværskibs, højst en grad eller 2. Der er et stort system med tanke, vandfyldte tanke i næsten hele skibets længde, en i hver side, som bliver fyldt og tømt henholdsvis for vand med et trykluftsystem, når toget kører ombord. Det hele fungerer så hurtigt, at den stort set ikke krænger. Sådan en togstamme, den vejer omkring 2.000 tons, og et lokomotiv cirka 140. Og i det yderste spor, det er sandsynligvis nok til at vælte skibet, hvis der ikke var nogen ballastudledning. Der er aldrig gennemført nogen automatisering af rangerstationen, så alle sporskifterne er manuelle. Så er der ved at være startet op for Scandline, så klar til afgang. Det er 3 kroner den her, den anden hedder Öresund og er den svenske. Det var oprindeligt et samarbejde mellem Statens Järnvägar og DSB. Og så er der afgang. Alle de der kantede ventiler, det er afblæsning fra trykluftssystemet. Der har altid været en dampfærge til Malmø. I mange år så levede det en ret stille tilværelse, sejlede kun som godsfærge, men så fandt man ud af, at Danlink skulle etableres. Det medførte naturligvis, at der skulle bygges et nyt færgeleje til de her kæmpe færger. Og da man byggede færgelejet, valgte man en billig, men ret smart løsning, hvor der ikke er bygget en egentlig pier ude langs færgen, men derimod sådan en slags kæmpe pæle her, som er indrettet med en spunsvæg og så støbt beton. Det var DSB's vandbygningsingeniør, som kunne hjælpe med, gik under navnet Lundene Bjørn, der fandt på den idé, og det var faktisk ret smart. Det var væsentligt billigere end at bygge en samlet pier.
Man får en fornemmelse af, hvor store færgerne egentlig er, når man ser de her fender. De er ret heftige. Så er 3 kroner ellers ved at være forbi Lang Linje og på vej mod Helsingborg. I forbindelse med duelighedsbevis var jeg på en tur frem og tilbage en aften med netop 3 kroner. Meget spændende. Det her er det gamle færgeleje. Det var sådan en DSB standard storebæltsmodel, og det er nogle lidt andre dimensioner. Nu ligger der godt nok en gammel stenfisker her og fylder lidt op. Men man kan godt fornemme, at det er meget mindre. Selve færgeklappen mangler, men der var altså så kun plads til et spor naturligvis. Det er resterne af tilkørselsrampen. Den faste del, der er savet af her, og så ligger lejerne til den bevægelige del dernede i bunden. Igen efter standard storebæltsmodellen var færgen 60-sporet. Og det her, det er de 2 oste og sporskiftesignalet for den stilling, som ombordkørselssporskiftet havde. Selve sporskiftet startede jo på land og grenede så ud over rampen og blev så til 3 spor ombord på selve færgen. Frihavn Station er en perle af jernbanearkitektur. Den er heldigvis fredet, og heldigvis og mærkeligt nok ikke spor hærget af graffiti. Den bliver brugt ikke som station i dag, heller ikke for Danling-forbindelsen, men bliver anvendt til diverse kontorformål. Man kunne få den idé, at det er et stykke tid siden de her sporrammer har været brugt. De ligger på de gamle opstillingsspor, som hørte til det gamle dampfærgeleje. Bagved er det gamle pakhus. Det eneste, der mangler på billedet her, det er den dejlige duft af tjære. Faktisk skulle det ikke undre mig, om nogle af de skinner, der ligger her, de sporrammer, stammer fra gasværksbanen over til Østergasværk, som er løbet lige bagved her. Et lille damplokomotiv slæbte kulvognen op til toppen af silohøjde og dumpede kul ned i siloerne. Lå lige ved siden af Nordhavn Station, og det er resterne af Østergasværk, vi ser i rotunden. Prøv at lægge mærke til den plade, som er anbragt øverst på pakhusets tag der. Det skulle undre mig meget, om ikke det er anduningsbukken. Det passer nemlig lige med centerlejet på eller centerlinjen på færgelejet. Så er sikkert siddet den anden plade på den pæl, der står her. De skulle så bare holdes over et, og så ramte færgen lejet. Skidesmart. Det var før GPS'ens tid. Det skulle ikke undre mig, om der hver aften skulle en mand op ad den stige der på taget og hænge en lanterne op. Når Danlingstammerne så er halet over Gittervej, bliver de formeret op til tog på Østerport Station, hvor der er fred og ingen farlige nu. Så kører de ellers af godsforbindelsesbanen ned til Vigerslev. Herfra til Vigerslev er det dieseldrift. Der holder dog en enkelt MZ'er og hygger sig med en regionalstamme. Venter sikkert på, at den skal i drift til myldretidstrafikken her i eftermiddag.
vidunderlige gitterbro er en erstatning for Ostensfælds gamle, meget klassiske bjælkebro, som var ved at falde ned, og så blev den erstattet med den her gitterbro. De eneste sørgelige rester, der er tilbage af Ostenfeld, det er pillerne. Jeg kan se, de er meget, meget bredere. Det var en tosporet vejbro før. Det var en skam, den ikke blev reddet, fordi det var en klassiker. Så ankommer næste kunde i Danlingforretningen. En dame med forspand.